Velkommen til Det Himmelske Show! Vigtigt, at kirken involverer sig. Det er det, fordi vi tror, og tro er selvfølgelig et forhold mellem Gud og det enkelte menneske. Men når vi taler om kristen tro, så er der altid også en pil ud til mit medmenneske. Halleluja, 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 halleluja. Kan I mærke, at I er ved at blive en lille smule himmelske indeni? Jeg elsker at synge, og jeg elsker at synge sammen med andre. Jeg vil ånde luften i fulde drag, synge Gud en sang for den lyse dag. Hej, præsten. Jamen, jeg er ude på himmelske dag nu. Ja, det er okay. Jeg er lidt opkørt, synes jeg, men det er da okay. Miraklerne ser ud til at udeblive indtil videre i hvert fald. Ja, ha' det godt. Hej. Ja, du kunne selvfølgelig ikke vide, jeg heller kunne lige vide det. Tro det eller ej, nogle gange tvivler jeg på mig selv. Er det rigtigt? Nogle gange tvivler jeg på mig selv. Kender du det med nogle gange tvivler på sig selv? Ej, har du også det sådan? Tak, min ven. Må jeg give dig en krammer? Tak. Vi er to herinde, der nogle gange tvivler lidt. Og det er helt normalt. Og jeg tror i høj grad, men nu skal jeg ikke sidde og sige, men ja, det, sådan har jeg det. Jeg føler, at jeg er... Hvis jeg skal finde Gud, så skal jeg finde Gud. Jeg skal ikke finde Gud, fordi mor og far siger, at jeg skal det. Eller de skal ikke prakke et regelsæt ned over mig. Det regelsæt skal jeg nok selv finde. Så, det skal være din egen rejse? Ja, det skal det. Og hvor står du i dag? Er du troende, tvivlende? Jeg vil sige, det er ufatteligt svært ikke at komme til at tro en lille bitte smule, når man er herinde. Men, det er mærkt, at Simon er på mig. Men jeg bevarer troen på ånd, og så tager jeg den i bilen med mig selv på vej hjem, tror jeg. Af denne her gospelkærlighed. Det giver mig så meget energi, så hver gang jeg skulle præsentere et nummer, så løb jeg rundt og sagde, kærlighed og halleluja, kærlighed og kæmpe. Altså, alle bukserne sprang, skjorten sprang, altså... Man kan se det for sig. Hjertet pumpede hurtigere, end jeg nogensinde havde mærket mig selv, og jeg var så lykkelig. Og da showet er slut, jeg sidder i garderoben og følte, wow, jeg delte ud af min kærlighed, og jeg tog imod, og så kommer arrangøren og siger, at der er nogen, der er glade over, at du var for glad. Jeg har mælk, sød mælk, mini-mælk og skummermælk, mælk fra en ko og mælk fra en sol, kakao-mælk, tyk-mælk, skolemælk og søjmælk, mælk og tænder, mælk og snitter, mælk i USA, kalder mælk, der er mælk på mit bord og mælk på min læbe, mælk på mit tøj. Husk at bruge sæbe. Hvis I bliver mælk, så skal I komme til mig, for jeg har alt den mælk, som man kunne tænke sig. Ja, nu har vi mælk, vi har mælk. Ja, nu har vi mælk. Og ved siden af mig sidder et menneske, som i den grad har været ude på den vildeste rejse. Hola, ¿cómo está? Bien.
Yo no hablo español, so yo hablo inglés. Okay. So I will speak English. Thank you. Wilfredo Gomez, welcome to Herning. How is it to be in Denmark? It's awesome. Beautiful country, beautiful people. I love it. Thank you. We love you already when you say that. Thank you. Isn't it true we love Wilfredo? Gracias. De, som tog imod ham og troede på ham, fik retten til at kalde sig Guds børn. Hvem var denne mand? Tør vi tage imod den udfordring, han giver i dag? Tør vi gå med? Tør du gå med? Tør du gå med? Hvad betyder det for dig i din dagligdag? For eksempel når du slår øjnene op om morgenen. Ja. Hvad er det første, du tænker? Det er på dig, Peter. Ej, jeg griner lidt. Jeg kan så godt lide den mand, fordi jeg synes, han er så meget øjenhøjde. Jeg var med ham ude og høre et foredrag, og han startede med at hilse på alle, som om han kendte dem alle sammen. Det der social intelligens, man skulle næsten tro, han havde mødt Jesus. Men det ved jeg ikke, om han har. Måske har jeg, uden at vide det. Vil jeg gerne sende et håb derude. Jeg har nemlig et håb om, at I vil tage noget af det, I har oplevet i dag. Tag det med. Tag det med jer i jeres hjerter. Tag det med som et lille frø i jeres hjerter. Lad det gro. Lad det forgrene sig. Lad det komme ud i jeres hverdag. Ikke glemme, hvad I har oplevet her. Tag det med og del det med hinanden.